God aften Danmark. Valgkampen er i gang. En forandring er på vej. En forandring til det bedre. En forandring, som sikrer, at alle vil blive lovet alt, hvad de ønsker. Som formand for Danmarks Populistiske Folkeparti er det mig en stor glæde af hjertet at kunne sige tak for de mange støtter og de mange vælgererklæringer, som allerede er strømmet ind. Jeg kan sige, at støtten er steget med mange 1000% siden partiet blev stiftet. Vi er blevet kimet ned, og postvæsenets røde mænd og kvinder har båret sækkevis af sympatitilkendegivelser ind. Alt sammen, fordi I støtter partiet, I støtter Danmark, I støtter en god sag. Forleden kunne flere dagblade afsløre, at de har ansat nogle skribenter, der er i stand til at læse en pressemeddelelse og klistre lidt i den sådan rent elektronisk, og lige tilføje avisens gældende politiske linje, for derefter at offentliggøre den som en artikel. I den pressemeddelelse kunne man læse, at det seneste valg har kostet voldsomt mange millioner, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at pengene har været spildt. Det må ikke ske igen. Derfor siger vi til de mange sponsorer derude, bankdirektører med sponsorkløe, jyske sengetøjshandlere med hang til en ridderorden, måske bare en lille tur op på hoffet til en nytårskur. Send pengene til os i stedet for. Ikke alene går det til et godt formål, men det er penge, der nytter noget. Med hensyn til at blive medlem af partiet, så er det ganske enkelt. Lige for tiden er det gratis, det er bare at melde sig ind, bare at sige, at jeg er medlem, og så er den i orden senere, så får vi sådan lidt mere styr på det, hvis vi synes, der skal lidt penge ind i det. Men lad mig sige til de mange dagligvarehandlere, som findes derude, og også manufakturhandlere. Syge i Danmark er der rigtig mange af. Og de fleste er truet på deres eksistens, fordi de ikke får sygedagpenge, eller de får måske fattighjælp, og så er der dem, som slet ingenting får. De skal have lidt at spise, og de har også brug for en vinterfrak. Vi modtager også den slags sponsorater. Den siddende statsminister, og for den sags skyld, måske i særlig grad den forrige og deres snoremænd, skal ikke have lov til at fortsætte med at ødelægge Danmark. De skal ikke have lov til at prøve igen. De skal ikke have lov til at drive det videre nedad. Danmark skal reddes, og den redning står Danmarks Populistiske Folkeparti for. Vi går decideret efter 90 mandater. Alle 90 skal bruges til ministerposter. Og vi skal ikke bare blive siddende og varme os. Formålet er, at vi alle sammen skal have tilstrækkeligt at klare os for, når vi er syge. Derfor bliver der indført en rotationsordning, så alle kommer til lige så snart mindste ministerpension er sikret. Jeg bevarer Danmark. Skal jeg ud i samme vej, som jeg kom ind, eller? Nå, tak.